Vini. Mirle! Was gerungen? Er sieht dann bei Elsa wie geht. Petite âme, comment puis-je encore te voir dans les yeux quand tes yeux agrandissent mon cœur? Tu sais très bien combien j'aime quand tu me vois et que tu me regardes. Hej, jeg skulle males af en Birgit. Er det dig? Nå, hej. Ja, men du skal bare komme den her vej, ja. Så. Ah, der. Nej, nej, der. Nej, der. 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 Ah. Nå, så bare læg det op på bordet i stedet for. Altså. Sådan. Jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at skifte de her sko ud med nogle andre. Det dur vist ikke. De her, de skal vi have. Oh yeah, wow, oh. Ja, det er meget bedre. Lækkert. Klar til at se. Ja. Yeah. Dun, dun, dun! Wow.